Den har jeg bygget. Den har kædet mig. Lige da jeg startede med det var hovedet. Den kan også lige på af. Sådan der. Jeg starter med den her. Jeg bygger alt det der. Sådan noget bagved. Den har tænkt sådan en strøm. Boosters. Fedder. Ben. Jamen, til med brystkassen, den blev god. Så skal man bare lige sætte hovedet på igen. Så skulle de have det. Og så skal man tage den her ting heroppe. Den der plus. Imellem de blå. Den kan man tage op og ned. Og det er også den hovedet sidder på. Jeg kigger lige, for at jeg kan sætte den på. Nej, irriterende. Sådan der, jeg har lige fået den på. Og så jeg bare lige sætte hovedet på igen. Og så, jeg vil den der klods ned. Den er meget nemmere at på. Så skal man også lige kigge helt herinde. Og hovedet. Der er der også nogle ting, der kan rykkes på. Der kan man rykke den her. Op og ned. Dem her fra side til side. Og så har den her. Som jeg sagde tidligere, det var en batteriboks. Den går sådan der med den. Ja, det var det. Farvel.